Rigtig hjertelig velkommen til vores Young Mechanics Club Event 2025. Hvor er det mega fedt, at vi igen kan samle 113 lærlinge fra Automester. I 2025 der giver Young Mechanics Club Eventet endnu bedre mening. Rent politisk er det besluttet, at man nu vil satse mere på faglige uddannelser frem for boglige uddannelser. Det betyder selvfølgelig, at der bliver stor kamp om at få de dygtigste på vores hold. Og der må vi bare sige, der har Young Mechanics Club Eventet bare en helt klar funktion. Vi vil bare igen vise, hvor fedt det er at være lærling i Automester, og hvor fedt det er at blive mekanikerlærling. Automester og FTZ, de plejer jo gerne at være med noget, hvad kan man sige, praktisk indhold. I form af, at vi får at vide, hvad er det nye, hvad er fremtiden, hvordan går det. Sådan nogle ting, så det er faktisk en fin balance mellem tingene. Jeg synes, Pano har nok været sjovt indtil videre. Der er 10 køretøjer fra 2. verdenskrig. Der er 120 meter underjordiske gange. Altså jeg synes personligt selv, det er fedt at være med, fordi vi lærer vores, hvad kan man sige, kollegaer at kende. Altså vi arbejder alle sammen på forskellige værksteder, men vi er jo en del af den kæde her. Og så det her fællesskab, vi får gennem det her lærlinge-event, det skaber lidt mere for os, end for eksempel på mærkeværksteder. Så møder man jo også nogle af de gutter, man går i klasse med ellers, som man måske ikke vil møde, man kan sige, bare lige i hverdagen. For eksempel også, nu er du fra Thisted, og jeg er fra Tølløs. Ja. Som vi startede med at sige, så udlover vi 3 af de her nærdødsoplevelser, og vi har fundet nogle vindere.